Så har jeg været oppe og løbet 7 gange eller sådan noget. Klokken er 9:30. Min lejlighed er bare fugtig og lummer og indlukket. Jeg har skruet lidt for varmen. Der er en åben der. Vinduet med det blæser. Jeg tog alle de kasser der, tog jeg ud fra mit kælderrum først. Og så stod der en mand dernede og røg smøger med det, fordi vi har et billigere klub. Så rykker jeg dem videre ud på gaden ude foran de der kasser her. Og dem har jeg så slæbt nu op til mit hoveddør, de er ikke kommet ind endnu. Så jeg tror ikke, jeg gider mere i dag nu. Jeg tror bare, jeg vil gå online i Eko Game. Så jeg trænger til et bad på bænken, det kan jeg gøre i eftermiddag. Og så kunne jeg jo lave frikadeller, ris og brunsauce. Men jeg er altså ikke færdig nu, så står også ud for min hoveddør. Yes, det er ikke hemmeligt, hvor jeg bor, men jeg skider ikke at tage mit kamera med ud og stå og filme foran her, fordi jeg har også fremmede mennesker, der kommer og ringer på, desværre. Jeg har fremmede, som kommer og lusker rundt og banker på, så jeg gider ikke lige filme foran min hoveddør. Men jeg kan stille kameraet her. Og så kan vi se, at jeg så vil slippe dem ind her, men jeg skal lige ind og ud af døren. Men der er simpelthen ikke så meget tilbage. Jeg må bare lige starte med at stille det her. Kan du så ikke lige at stille det på min seng? Kan lige stille det her? Yes, det her er nogle pumper til luftopresser, så de har bare ligget dernede rundt over, men jeg kan begynde at kigge. Altså første omgang går det ud på, at jeg får ting op i min lejlighed. Så må jeg kigge på det en anden gang, så skal jeg sidde og kigge på det. Det bliver et dag, det gider det ikke, ja. Yes, men der er jo ting, der har stået i mit kælderrum i 8 år. Jeg har boet her lidt over 8 år, så jeg bliver nødt til at tage stilling til, hvad skal jeg med de ting. Hvis jeg føler, der er noget, jeg kan bruge, så skal jeg følge på højde. Men altid kan man bruge med stort snit. Jeg har selvfølgelig brugt det her, det er pensler. Masser, eller jeg køber har en Nyborg en masse. Der er en masse ting her, jeg kan huske det. Det er det, jeg skal sidde og kigge på. Jeg tror simpelthen, det er en LED-lampe, vi har her. Lad os starte med at få det ind, og så må jeg lukke mit hoveddør, så med fire kigger det der her. Yes, så mangler der en kasse foran hoveddøren. Jeg kan lukke hoveddøren. Yes. Lad os få lukket den hoveddør. Yes, godt. Lad os starte med at få skoen. Nej, lad os starte med åbent. Der er bare mega fugtigt og lummert her. Så må lige lukke det ud på timer, hvis man kan det.
Og varme vejr, jeg skal lige have de store ind her. Men nu klokken lidt over halv 10, men det var der et skridt på vejen. Nu er det altså op her. Det kommer altså ikke ned i det kælderrum igen. Jeg skal ikke have proppet hele det kælderrum, fordi min plan er jo stadig at flytte herfra. På en eller anden måde, altså noget andet noget. Men det er jo, jeg bliver også dårligere og dårligere, jeg bliver jo ældre og ældre. Og nu bliver min økonomi dog bedre fra december, men altså min økonomi er næsten bare blevet dårligere og dårligere hele tiden. Så jeg kan ikke flytte, når jeg skal betale 6-7.000 om måneden i afdrag, og ikke har nogen penge. Jeg har ikke nogen penge om. Det eneste penge, jeg har nu, det er de der 2.000. Jeg fik 3.000 tilbage til varme. Jeg har lige taget 1.000 nu, og så har jeg købt sådan en ekstern harddisk på 4.000 GB. Det er altså dem, jeg skal købe, fordi de koster jo under 200 kroner per gigabyte per 1.000 GB. Nej, de koster under 200 per 1.000 GB. Og når jeg kun køber sådan en lille ekstern, der kun på 1.000, koster sådan nærmest 400. De er næsten dobbelt så dyre. Så det er ikke dem, jeg skal købe jo. Så jeg køber dem jo alligevel, så kan jeg lige så godt købe dem, der jeg sparer noget på. Der er selvfølgelig bare mange penge, 800. Ja, sådan en koster næsten 400 på 1.000 GB. Ja, så købte jeg fire af dem, så skulle jeg jo betale næsten 1.600 kroner. Hvis jeg købte fire det der, det kan jeg få for... Ja, jeg købte den, der var lidt dyr. Jeg købte en Seagate til 756 eller sådan noget. Der var også en Western Digital, en WD, Western Digital til 722. Nu købte jeg lige den, der var en par kroner. Jeg købte en Seagate. Seagate er jo et godt mærke for harddisk, også Western Digital og så. Så har man købt nogle mærker, nej, det var sådan hver parti, jeg har købt. Jamen, der er sådan nogle mærker, der er kendte for harddisk. Det er Seagate og hver parti, hvor Western Digital, det kender jeg da i hvert fald for harddisk. For gamle dage der. Men nu det her op her, skal selvfølgelig ikke stå her. Ja, men jeg tror bare, jeg vil gå i online i Echo Game og bare spille nogle timer. Og så skal jeg bade på bedre. Men jeg skal ikke stå der, så skal jeg også kunne komme til. Til på den der rulle her, må jeg lige lægge... Det er sådan en, der vil stå ved vejen alle steder. Men til gengæld, den vejer jo ikke noget, den kan man bare lægge herop. Kan den jo godt, jo. Yes, jeg vil så starte med at slippe det hen her. Jeg tror bare, jeg vil stille kameraet her. Så vil jeg tage en klassegang og forsøge at stable det op her. Yes. Så der er der nogle pizza her, men det kan jo løbe det måske en anden kasse, som man lige kan få stablet op her. Der er sådan en gul kasse her. Jeg kan se, at der er nogle forlængerledninger her. Det er en rystepusser. Nej, jeg kan se, at der er forlængerkabler her. Det er sådan noget, jeg skal bruge til mit tid. Det har jeg jo allerede. Nej, det har jeg så. Det er sådan nogle til at beskytte stik. Jeg kan ikke huske, hvordan man bruger dem. Jeg tror, man åbner dem her. Nej, det er sådan, når man putter forlængerkabler ind her, tror jeg. Så beskytter man forlængerledning her. Så hvis man sætter sådan nogle kabler sammen, men det skal jeg sidde og kigge på her. Nå, så beskytter man samlingerne, knækker den her. Men ved du hvad, lad mig sidde og kigge på det lige med nu. Så er det nu, at det hele er faldet fra hinanden af her. Det er et eller andet, der sidder inde i her. Der er også noget indenåret, der er knækket af her. Vil du lade få lukket det igen her? Nu
kan selvfølgelig ikke lukke, fordi der er noget, der er knækket af lige her. Jeg skal lige meget lukke den ned med det. Det er det, jeg skal have tid til at sidde og kigge på, hvad det er for noget, jeg har købt. Her har vi nogle luftmadrasser. Det er noget, jeg tror, jeg kan smide ud her. Nej, så den her så står heroppe. Der er så en del af... Der var et eller andet der. Det er jo noget at ryge ud her. Jeg prøver at putte den igen her. Yes, nu kan jeg ikke åbne. Det er simpelthen fordi jeg har taget åbne låget forkert. Jeg skal jo ind her. Nu putter jeg den ned igen her. Nej, selvfølgelig... Nu falder der noget mere ud her. Men det er det, jeg gider nu. Nej, det var den klap her, jeg kom til at putte ind. Her kan lukke den igen. Det er jo det, jeg gider at stå og lave nu. Nej, der kunne ligge noget oppe i toppen her. Læg de pinser der, så den her flade toppen, så lægger vi selv den her. Og så er der to kasser mere. Yes, lad os hellere få det stablet op. Og så er der sådan en kasse med pumper her. Her. Og står her. Ja, så har vi sådan en sindsyn her. Den kan ikke stå på langs. Yes, må jeg starte med at have det stående her. Yes, men det er jo noget, jeg kommer til at skal kigge på i mange år, hvis jeg ikke gør noget ved det. Men jeg skal så have kigget alt igennem, hvad jeg har, kabler og sådan ting. Og nips fra mit kælderrum. Den kasse her, kan der være noget i her. Yes, nej, det var de her ting her. Jeg kunne lægge en papkasse, det kunne jeg. Men jeg har tre papkasser nede i kælderrummet her, men det kunne så stå under her. Men så får jeg altså helt bjergkasse, men der er ikke noget at gøre noget ved. Det er så mit mad her. Nu rykker jeg herhen. Yes. Men det er jo nogle ting, jeg har. Jeg er nødt til at... Her står det modem her, jeg skal have pakket ud. Jeg skal sætte til her. Der er nogle ting, jeg skal tage stilling til. Jeg skal lige have bare stået derude over. Det er også en måde for mig at komme videre med mit liv. Det er at få gået mine ting igennem her. Men nu gider jeg ikke mere dag. Har vi lavet et eller andet dag. Vi gider ikke mere dag nu. Nu spiller online her. Godt.